Jeg vil fortælle lidt om, hvad du kan bruge Medicinsk Bibliotek til. Medicinsk Bibliotek er et bibliotek for alle de ansatte ude på Glostrup Hospital. Biblioteket, eller på bibliotekets intranetside inde på Kaj, kan du finde en masse ting, eller kan du finde en masse steder, hvor du kan finde flere, eller kan du finde mere hjælp til at komme videre. Inde på vores Kaj-side, der finder du blandt andet et link til PubMed, og hvis du bruger det link til PubMed, så vil du ligesom automatisk kunne se, om der er fuldtekst adgang til artiklerne. Du kan også finde et link til vores bogkatalog derinde, hvor du kan komme ind og søge i alle vores bøger, reservere bøgerne og også eventuelt se, om de er optaget. Du kan også få adgang til Det Kongelige Bibliotek via vores Kaj-side, og der kræver det, at du har en fjernadgang til Det Kongelige Bibliotek, og at du ligesom har et login, og det får du ved at kontakte Det Kongelige Bibliotek. Så holder Medicinsk Bibliotek en masse kurser, og vi holder blandt andet kurser i informationssøgning en gang om måneden, hvor du er meget velkommen til at melde dig til. Vi kan også komme ud på afdelingen og holde for eksempel til et morgenmøde om det emne, som måtte være til hjælp for dig. Vi holder også kurser i referencehåndtering, og det kunne for eksempel være i Reference Manager eller i EndNote. Og det holder vi også kurser i en gang om måneden. Men kontakt inde i biblioteket og få mere at vide om, hvilken form for hjælp du kan få.